Mit navn er Mohammed, og jeg er 25 år. Til dagligdagen der arbejder jeg. Jeg er på en beskæftigelsescenter. Det hedder så BCU. Det er jeg virkelig meget glad for. Der er gode kollegaer. Derfor vi trives godt sammen, og jeg har det godt sammen med mange andre venner. Nogle gange laver vi også bare sjov sammen. Men jeg bor i Søborg. Før jeg boede, det var i Buddinge. Det var en bosted, at jeg ligesom der boede i. Jeg så bare flyttet til min egen lejlighed. Jeg var god til mange ting, som at lave mad selv, og selvfølgelig også gøre rent selv, og alle de her ting. Grunden til, hvorfor det er meget dejligt at få sin egen lejlighed, det var fordi, at så lærer man også tingene jo. Det er at klare sig selv jo. Det er såsom at stå på sin egen ben og alle de her ting. Men samtidig så får man også selvfølgelig også vejledninger, der altså støtter jo. Jamen det er omkring det med altså økonomi, men selvfølgelig også andre ting. Altså, jamen hvordan går det? Jeg har det godt. Altså med sådan nogle svære ting, såsom altså med sådan nogle svære breve med for. Så skal man selvfølgelig bare spørge om hjælp. Det er altså som, derfor har jeg styr på tingene, når jeg kommer til min egen lejlighed. Jeg kan godt lide at gå en tur, blandt andet. Det er altså som gå en tur og nyde naturen. Men selvfølgelig også være sammen med min familie, det kan jeg også. Og selvfølgelig også sammen med mine venner. Det er også kun rart at også lære der omkring tingene, så som man sætter pris på livet og de ting man har jo. Ja, altså fordi kærlighed det er også ligesom det vigtigste ting. Det er her på jorden jo. Og så får man der en kæreste på et eller andet tidspunkt jo. Jeg er en sød pige i mit liv jo. Og det håber jeg at det sker på et eller andet tidspunkt jo. Men det skal komme stille og roligt jo. Det er jo ikke bare lige sådan, at man gør det fra det ene dag til den anden dag. Nej, det skal det er ligesom det at komme. Man skal lige lære altså personen at kende jer. Og man skal bare være sig selv. Det, når man har, er ligesom bare autisme. Ja. Det er fordi, der er mange ting, man kan i livet. Ja. Der er bare nogle ting, man har bare brug for hjælp til. Ja. Det er fordi, man kan blive til noget. Ja. You can do it. Det er som jeg siger på engelsk, det er det hele. Det er det. Ja, det er for mig. Jeg kunne ikke engang at det er så meget engelsk, men så bliver det bedre det er til engelsk, jo mere man lærer. Det er selvfølgelig ikke 100%, men altså man lærer noget langt. Ja. Altså man kan også prøve at lytte til god musik, også afslappe med mindfulness. Derfor er man bare på toppen igen. Ja. Hvis man har det svært, og tingene ikke går som det skal, så snakker man nogen om det. Ja. Der er ikke noget galt i at fortælle ting, dem man har det svært. Ja, derfor, så bliver det også ligesom det er løst på en eller anden måde. Ikke?